Og så begyndte jeg at bygge, så tænkte jeg, nu vil vi lave noget lyd, og lyd, det var jo, det var violin, og der var ikke noget lyd. Man havde hørt om nogle elektroniske instrumenter rundt omkring, men det havde vi jo slet ikke adgang til. Så jeg begyndte at bygge gamle radioer om til tonegeneratorer. Samlede gamle radioer, trak nogle ledninger ind i, så fløjtede de som regel helvede til. Så det var fint nok. Så lavede vi lyd på dem. Og så begyndte jeg at bygge orgler, og så lavede vi lyd på dem, og så malede jeg nogle billeder ind imellem. Og så på et eller andet tidspunkt, så fandt jeg ud af, at nu skulle vi have lyden. Jo, det kommer også i det her mærkelige tidspunkt, hvor transistoren kommer frem. Skæringen. De første ting, jeg lavede, er lavet af rør. Fordi man kunne ikke få transistorer. En transistor kostede 10 kroner dengang, og det duede ikke til noget. Den var en lille billig, man får dem i spandevis i dag, hvis man kan få dem mere. Og det vil sige, at der var grænser for, at man kunne lave, for eksempel kunne jeg lave en rørradio, men den måtte være lukket inde. Jeg kunne ikke lave et maleri med lys i, fordi jeg kunne ikke have alt det relærør inde i og sådan noget. Og så kom transistoren, og så gik det jo over og blev transistoriseret alt sammen. Og så var det jo meget skæg. Fordi det var nemt. Det var fantastisk nemt og forholdsvis billigt at få lavet noget. For så kan vi fortsætte udviklingen den vej. Fordi der sker det, at transistoren, der var en stor, pæn blank i, sådan en udgangstransistor og med køleplader og ting og sager. Den blev mindre og mindre. Og til sidst var det ikke bare en transistor, man havde, så havde man en hel radio i sådan en lille dims. Og det kan man heller ikke lave kunstværker af. Så på et eller andet tidspunkt, i skæringen mellem rør og så de der chips, der er nu, der lå nogle sjove ting. Der kunne man sætte elektrolytter ind i forskellige farver og sådan noget. Det kan man slet ikke mere. Det er alt sammen bagt ind i en chip. Så det er ikke muligt mere. Altså jeg synes ikke, det er muligt mere. Jeg synes, det er åndssvagt at se på alle de små med 16 ben på. Det kan der ikke komme noget ud af. Så det var et gennemgangsfænomen, hvor elektronikken og kunsten skar hinanden. Ja. Men det er der også, nu kan elektronikken bruges til at styre noget kunst med, men elektronikken kan ikke være en billedlig del af kunsten. Ikke nær så meget, selvfølgelig kunne man godt gøre et eller andet, men så skulle man næsten gribe tilbage igen og begynde at røre. Det er jo ikke sjovt. De er også svære at få fat i efterhånden. Ikke? Det er for fanden, det er kan nå det. Der er også noget spændende i drivkraften i sådan noget. Det var jo også noget med, at transistoren var bygget til et eller andet. For eksempel til Koreakrigen. Den må have andre ting i sig. Altså, jeg mente på det tidspunkt, at det var en kunstners pligt at undersøge hvert nyt materiale, der kom frem. Plexiglas og alt, hvad man kunne nylon og alt, hvad man skulle få fat i. Det skulle man se, havde det også en kunstnerisk side eller aspekt, eller kunne man bruge det til noget inden for kunst. Og det gjorde, at man haltede bagefter udviklingen, man prøvede at følge med. Og så tog det altså fart. Der kommer nye materialer hver dag. Hver uge er der tonsvis af, man kan slet ikke følge med. Og der har du og Knud på en eller anden måde korresponderet sammen. Altså I har haft et fælles interesse. Der er vi en fælles interesse. Ja. Knud interesserede sig for kunsten, og jeg interesserede mig for teknikken en gang, så har jeg været druknet i teknik. Og altså, det er jo det, der sker. Pludselig er det spændende at bygge. Ja. Og så skriver man billedet. Ja. Ikke? Og så en gang så siger man, nej, nu må du skulle lave billedet. Nu det skriver med det der byggeri. Ja. Og så maler jeg nogle malerier en gang imellem, som selv, regeneration. Eller? Ja. Men du lavede dig også på den måde, at du byggede faktisk nogle af de der lille ting som visuelle billeder. Ikke? Altså, der er eksempler fra senere hen, hvor du bygger sådan hele billederne op som grafiske print. Ikke? Altså lysbilleder op som grafiske print, ikke? Eller du bygger radio. Det skulle jeg ikke gjort. Det skulle du ikke gjort. Ikke sådan en ost med min. Nej. Skal jeg banke så er du nødt til at snakke, for jeg har fået bygget af Morten simpelthen. Så er det tid til at snakke. Så er du tid til at snakke, ja. Det er så spændende, at jeg begyndte at lave radioer også. Og, når først man begynder med elektronikken, så er radioen jo faktisk en skæg ting. Fjernsynet var knap nok dengang. Det var altså begyndelsen. Men
Det var spændende at bygge radioer, og jeg synes, at det kunne være morsomt at bygge sådan noget, fordi der måtte det kunne... Tænk nu, hvis man producerede en serie på 100 af sådan en radio, og brugte den som direktørgave eller til konferencerummet eller alt andet lort, der altid skal hænges op. Det ville være flot. Og jeg byggede dem, og det sjove ved, at B.O. så sgu på dem. En af deres ingeniører så på dem, og han kiggede, han syntes, det var skideskæg, han ville hjælpe mig med alt, hvad vi ville hjælpe med og sådan noget, men det tror de fandme ikke give sig til at bygge det der. Fordi det troede de ikke kunne få det stabilt, og det er nok rigtigt. Altså, pludselig så piv den i krogen, i en gammel radio, der skriger. Det kunne de godt finde på, så det tog de ikke sætte B.O. på. De tog slet ikke prøve på at vende dem om. Men det var fordi jeg byggede de der tonegeneratorer, gamle radioer, så det var egentlig skæg ting, der sidder inde i. Med transistoren kunne jeg vende dem om, så jeg fik det skægge uden på kassen inden i stedet. Satte det uden på kassen, så det dannede billeder. Og så kom printet, hvor man med en tusser kunne tegne på. Og så kunne man etche. Det vil sige, at jeg kunne sidde og tegne mine kredsløb som billeder. Hvis jeg planlagde billedet og kredsløbet samtidig, så kunne jeg få simpelthen få et billede. Hvad fanden var det, der fik os udstillet sammen kom? Det sidder jeg bare pludselig og spekulerer på. Hvorfor gjorde vi det? Ja, hvorfor gjorde I det? Hvorfor gjorde vi det? Den hedder ad notam her, den 23. januar 20. februar 1960, trefoldigheden, og første gang jeg ser navnet Sawyer.